godt 50 år siden, hvor det tog sig. Den strandede vejen 2 ton, som var 18 meter lang. Nu står den og fryder med taget her, og var faktisk målestok på Skal I gå nedenunder? Eller det egentlig skal findes et skilt, hvor der står sådan et eller andet, og så er der sådan en pil over noget, man ikke må, og så skal vi gøre det, og så skal vi skrive crime på. Hvordan køder de det hele af? Hvad? Ja. Så kan vi skrive på den her, der er sådan noget The Underwater Section eller sådan noget. Det stinker.